Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Journeyman. Nu skal den her grønne trøje af. Den er jo gennemsigtig. Vi er stadigvæk i gang her i det walisiske, og nu har The New Saints, de har vundet ligaen siden vi sidst sendte. Det var vist også forventet, at de skulle vinde den. Vi skal spille mod Connors Quay nu her, og så har vi Cardiff Metropolitan University i Welsh Cup finalen, kvartfinalen, og så har vi så en kamp mod TNS. Og ja, det bliver tre svære kampe. Hvis vi skal have forhåbning om at få vores anden plads i hvert fald, så skal vi vinde alle tre, eller to af dem i hvert fald, dem der er i ligaen. Og så skal vi se, om vi kommer videre til semifinalen, som er vores minimum fra bestyrelsen. Hvornår semifinalen så ligger, hvis jeg går videre på kvartfinalen her om lidt? Jamen, det må vi lige tage, så kan vi se, hvornår vi skal have et nyt afsnit. Men i hvert fald, nu skal vi spille mod Connors Quay, og vi ligger foran dem med 3 point. Det er top til TNS, og det kommer vi nok også til. Så vi har 2 kampe mod TNS endnu. Og de 2 kampe kommer jeg højst sandsynligt til at tabe. Og det betyder, at den her kamp her, vi skal spille nu, den er rigtig vigtig, for vi kommer bare lidt længere foran end Connors Quay. Eller foran Connors Quay. Så det er en vigtig kamp, vi har på programmet nu her. Vi kan også starte med at komme bagud. Det gør vi ikke, vi er offside. Det var lige tid nok da. Men en sejr vil sende os rigtig godt stykke foran. Eller bare en uregjort. Så er vi ved udgangspunktet. Men vi fører lige nu med 3 point. Og vi kommer endnu længere foran med en sejr i dag. Vi kommer op foran med 5 point. Så lad os se, hvad det er. Der er for sejt. Jo. Det er også udmærket forsøg. Jones ligger ind over. Det blev ikke til mere. Hopkins redder for Connors Quay. Og Sullivan prøver at lægge den frem. Blev ikke til mere. Raffle. Press. Jones. Melvin. Vi er ikke blevet tilbudt nogen ny kontrakt nu her i Barry. Så om vi er her efter sæsonen, det må jo tiden vise. Hvis de tilbyder os en ny kontrakt, så tænker der i hvert fald til en sæson mere. Altså hvis vi bliver nummer 2, så og for europæisk fodbold, så kan det være fedt at tage en sæson mere. Vi har ikke fået et trænebevis i klubben endnu. Det vil jeg meget gerne op at have, inden jeg tager videre fra. Jeg er nødt til at udvikle mig noget mere. Tallene stiger dog, heldigvis, men vi har ikke det trænebevis, jeg gerne vil have endnu, for at kunne tage det næste skridt. Det næste skridt. Nå. Drenge, det kan vi godt gøre bedre, det her. Det var ikke særlig godt. Skuffende. Kom så. Lad os se. Uha. Kontra. Han brænder. Ja. Pyha. Alice er skadet. Sætter Take Leverland ind. Flank mere, kom så. Touré, han spiller ikke sin bedste kamp. Han er faldet lidt i niveau her det sidste stykke tid. Så er det Sean Jones ind. Melvin. Lægger ned over. Det var tæt på. Det var rigtig tæt på. Kom så. Den blev ikke til så meget mere. Nå. Det ser ud til, at vi må nøjes med 0-0'er. Ja. Sådan kan det gå. Vi tabte ikke. Det er da altid noget. Vi holder fast i vores anden plads.
Det er godt at have vundet den her. Nå, det er da ikke så meget at gøre ved. Mister også Lewis Ellis. Næsten resten. Nå, 3 uger. Det er dog ikke resten af sæsonen. Næsten resten af sæsonen. Nå, vi har en kvartfinale i Wales Cup. Den skal vindes. Jamen, har vi stadig med? Tines er stadig med. Connors Quay med. Cardiff med. Newtown og Lido. Ja, det blev en sandelig kampe. Nå, vi er tilbage om lidt med med kampen mod Cardiff University. Så er der pokalkamp imod. Jeg er gennemsigtig, det er det nu. Nå, det er pokalkamp mod mod Cardiff University. Og jeg håber så, vi går videre. Jeg håber så, vi går videre. Det vil være rart. Det er som om min trup, den er ved at være. Det er ved at være træt nu. Jeg synes, vi banker lidt hoved mod muren. Jeg vil virkelig gerne snart forstærke min trup noget mere. De her transfervinduer, hvor jeg kan forstærke truppen. Det kunne være rart. Jeg hentede ikke noget i vinterpausen. Det tænkte jeg ikke var behov for, men nu kan jeg godt mærke, at jeg mangler lidt at spille ind med. Jeg spiller meget med det samme hold. Reserverne, der er ikke noget, der er sådan en masse gode talenter, men ikke noget førsteholdserfaring endnu, eller potentiale endnu. Der går lidt tid nu. Jones. Trey, han scorer. Sådan. 1-0. TNS er foran. 3-0. Ja. Lad os bare få dem nu. Det ved jeg ikke. Lad os få dem i finale. Hvis vi kommer til en finale, så lad os få dem der. Tvivler så på, at vi har en chance mod dem, men problemet er også, hvis der er andre end TNS vinder den her pokalturnering, og vi bliver nummer 3, så kan vi faktisk ende ud med, at vi ikke får kvalifikation til europæisk fodbold. For en af pladserne kan gå til det. Og hvis vi bliver nummer 2, så er vi sikret. Men hvis vi bliver nummer 3, Connors Quay ligger nummer 2, og så er det fjerde hold, der vinder pokalturneringen, så kan vi faktisk ende med, at vi slet ikke får noget europæisk fodbold i næste sæson, og det vil være meget, meget træt af. Det er ligesom der, man lever, det er europæisk fodbold. Der får noget erfaring. Det var fedt, hvis jeg allerede nu kunne begynde at spille europæisk fodbold. Selvom jeg tror, at sandsynligheden for, at vi får meget ud af det, den er ikke særlig stor. Kom så. Der er lang vej ind til Europa League 2 gruppespillet. Eller ja, det må vi tage den tid. Nu skal vi først lige vinde nogle kampe. John Evans ud. John Webber ind. Kai Price ud. Og Carl Hughes ind. Vi har ikke meget at skifte ud med det. Den er væk. Så skal vi bare lige det sidste. Kom så. Åh nej. Kom nu lige, hold den her. Vi får en semifinale. Det kunne være så vigtigt, mand. Spil. Kom så. Gør ikke meget. Jeg tager ikke røver ret meget nu. Bare lad den køre ud. Jones. Skal den over. Yes, så den der. Weber. Godt gået, mand. Men jeg skal sige, hvis vi kommer i finalen, så har vi faktisk mulighed for at vinde en pokal. Og det tæller delen i mig på CV'et. Så vi får en finale. Og det bliver TNS, som det gør. Så har vi reelt set en chance for at
gå videre. Pludselig får det penge her også, det er dejligt. Nå, vi må se, hvem vi skal møde i næste runde. Den bliver hernede ved... den anden i fjerde. Ja, så må vi se, hvordan vi gør det, om vi skal have en afsnit ud af det. Nå, det må vi lige tage bagefter. I hvert fald så gik vi videre, som vi skulle. Perfekt. Godt. Næste kamp, det bliver mod Tienas. Førerholdet. Det blev svært. Det blev rigtig, rigtig svært. Vi må se, hvordan det går. Og så har vi forhåbentlig også fået trukket lod til semifinalen i pokalturneringen. Så er vi klar til den meget, meget vigtige kamp mod TNS. De er nuværende mestre allerede. De har vundet. Connors Quay, de vandt også lige en kamp. Så nu er vi af point, men jeg mangler stadig en kamp. Det gør det ikke bedre, at det er mod TNS lige nu, men ja... Det bliver meget, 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 meget tæt op i toppen. Vi skal møde TNS i semifinalen. Så. Vi har rigtig mange svære kampe her til sidst. Cardiff og Airbus, de to, de er livsvigtige vinder dem. Vi hele tiden holder med på toppen, fordi Connors Quay, de vinder alle deres kampe stort set. Så har vi Bank og Seed, den skal også vindes. Connors Quay og TNS, de to sidste kampe. Forhåbentlig har vi sikret os andenpladsen med 6 point eller 7 point allerede der. Det håber jeg. Men om vi har gjort det, det tvivler sig lidt på. Det bliver svært. Nu skal vi møde TNS. Jeg håber det går. Jeg vil gøre alt for at vinde den her kamp. Det bliver svært. Det bliver rigtig svært. Lad os nu lige få dem ned med nakken. Det er nummer 1 mod nummer 2. De har en meget, meget stærkere trup. Vi har. Hold op. Ja, hvis vi taber, så taber vi. Så må det være det. Uregjort, det ville også være fint. Et point vil være fint. Lad os bare forsvare den hjem. Jeg har gået lidt mere ned i noget defensiv taktik nu her i den her kamp. Jeg skal ikke risikere noget. Jeg vil bare et point. Det er fint. Et point er fint. Og det går jo sådan set. Det går lidt stærkt, men... Så er der ikke noget andet. Det tager som en halv sejr. Men vi ved også, hvor hurtigt det går. Det kan gå meget stærkt. Kom så. Jones. Nej. Ja. Yeah. Tænk det nok. Okay, så nu skal vi bare ikke have lukket alt for mange mål ind, fordi så begynder de at vente på målscoren. Connors Quay. Jamen altså. Hvorfor skal det også være så stærk altså? Vi har ikke nogen... Nu kører vi bare. Meget offensivt. Bare sat stille. Lad os bare komme frem på banen nu. Nu kan jeg snakke lige meget om vinder eller taber 3-0 eller 2-0.
Lad os bare komme og få et mål. Vi har haft et skud på mål i den her kamp. Jeg har haft alle boldbesiddende. Ingen gang skud på mål har vi haft. Det er simpelthen for dårligt. Kom et der. Hvad så? Fries? Eller sådan der. Hvor det er vigtigt, mand. Ja, fik et mål. Fik et mål. Ja, de er bare for stærke. Det er, der sgu, det er ikke så meget, der kan være. Derfor blev den her semifinale mod dem også ufatteligt træls. Okay, Cardiff og Airbus. De skal vindes. Og så har vi fire kampe til sidst. En semifinale. Som bliver rigtig, rigtig svær. Og så har vi Bangor City, Connors Quay og Tines. Det bliver forfærdeligt. Den slutning her bliver simpelthen forfærdelig. Det bliver alt for tæt. Nå. Det er ikke så meget at gøre ved. Vi må håbe, at vi må håbe, det håbe, vi når det. Vi må se tiden an. Så næste afsnit, det bliver for semifinalen. Og så kan det være, at vi alt efter, hvordan det lige ser ud, stilling og sådan noget, så kan det være, at vi tager fire kampe i næste afsnit. Det bliver virkelig et afslutningsafsnit, der vinder. Ja, vi må se, hvordan det går. Det var det for nu. Vi ses næste gang. Forhåbentlig ligger vi nummer 2 og godt på vej til at forblive nummer 2. Jeg har mit tvivl, men jeg kæmper alt, hvad jeg kan. Vi ses. Hej.